Hej, det er Lone fra Krogkunst. Jeg vil gerne videooversætte software-nyhedsbrevet fra marts 2021. Dette nyhedsbrev omhandler det nye My Sewnet Embroidery Softwares fantastiske. Og det er ikke bare noget, de skriver her. Det er også noget, i hvert fald jeg synes, fantastiske filmstrimmel, som vi nu har fået ind i mange af elementerne, og vi har i hvert fald fået det ind i Embroidery-modulet. I silver, gold og platinum. Tidligere har vi haft en filmstrimmel, den har vi haft, og vi var over at digitalisere over i Create-afdelingen, men nu har vi altså også fået den i Embroidery-afdelingen. Jeg har lavet lidt forarbejde. Jeg har været inde og bruge et super design og lavet det til en ankoret cirkel, sådan så at jeg har en samlet gruppe af elementer. Den samlede gruppe af elementer ligger herovre i filmstrimlen. Den viser mig, at det er en gruppe. Den viser mig, at jeg har 16 elementer herinde i. Og lige nu, når jeg flytter rundt på dem her, så hænger de sammen. Hvis jeg gerne vil ind og arbejde med et enkelt af de her elementer, så går jeg herned, og så kan jeg åbne for gruppen. Og så bliver hele gruppen afsløret for mig, altså alle de forskellige delelementer, der er i gruppen, bliver afsløret herinde. Så jeg kan enten gå ind og trykke på det enkelte element, eller jeg kan gå herover i min filmstrimmel og så sige, det er den her, den vil jeg gerne gøre et eller andet ved. Når jeg så er færdig med at ændre på det, jeg vil gerne ændre, så kan jeg gå ned og trykke på øjet hernede igen. Så bliver min gruppe lukket, og så fylder den kun et element herude i min filmstrimmel. Det er ret smart, hvis jeg arbejder med mange grupper, eller med mange delelementer i et broderi, at det, der er grupperet, det fylder et element, indtil jeg skal ind og arbejde med det, så går jeg ned og trykker på øjet, og så åbner det sig op, og så kan jeg gå ind og redigere i de enkelte delelementer, eller se, hvordan de ser ud. En anden ting, vi har fået herinde i filmstrimlen, det er, at vi nu kan se, hvor vores elementer kommer fra, og i nogle tilfælde også, hvad de indeholder. Her har jeg fået nogle nye symboler herude ved siden af mine delelementer, og de her symboler, de henviser til, hvordan mit element er fremkommet. Det første symbol her, det er min ramme. Det er et super design, eller i hvert fald et af de her forud lavede design, som jeg kan gå ind og trykke på. Det er en ramme her inden for rammekategorien. Og I kan se elementet, det går videre hernede i de her to elementer hernede i min blade og i min blomst. Det er også et super design, de kommer her inden for fanen med super designs. Så har jeg sådan et tulipan-element her, og det, eller tulipan-symbol, og tulipan-symbolet, det betyder, at det er et broderi, jeg har indsat. Så det her, det er simpelthen et færdigt broderi, jeg har sat ind i mit, på min skærm, ind på min arbejdsområde herinde, og det kan jeg, har jeg gjort heroppe, hvor jeg skriver indsæt, der kan jeg simpelthen indsætte en broderifil direkte herind, hvor det er, som jeg gerne vil arbejde med den. Så har jeg et A. Det giver lidt sig selv, at det er bogstaver, det er tekst. De kommer her fra bogstavsfanen. Og så har jeg fået nogle nye symboler hernede i bunden. Eller vi har jo faktisk haft bondbroderiet, og vi har haft dekorationerne. Dem har vi haft inden tidligere, men de er blevet udvidet med... Her havde vi bånd, og her var der dekoration. Men de er blevet udvidet med garn og med perlesnor. I forbindelse med Icon 2's lancering er der kommet et embellishment attachment, som kan bruges til nogle maskiner, ikke alle. Jeg vil ikke sidde og nævne nogen her, fordi når den her video den har fået lov til at leve lidt, så kan det være, at der er nogle maskiner, der er blevet opdateret til, eller der er kommet nye maskiner til, så spørger din forhandler, om lige præcis din maskine kan bruge det her embellishment attachment.
Men der kan du simpelthen få mulighed for at sætte perlesnor og garnbroderi ind ud over båndbroderiet. Og symbolet for bånd, det ligner sådan et eller andet gammel filmstrimmel. Og så har vi en paljet som symbol for dekoration. Vi har en perlesnor, den giver lidt sig selv, og det samme gør garnnøglet også, at det er et garnbroderi. Udover at vi her kan se, hvad vores delelementer de kan bruges til, eller hvor vores delelementer de kommer fra, så kan filmstrimlen herovre også bruges til noget ret smart. Jeg lægger lige min lille natsværmer, den lægger jeg lige her ind bag ved solen, og så afmarkerer jeg. Så vil jeg gerne have fat i min natsværmer nu, og hvis jeg klikker, så vil jeg hele tiden blive ved med at få fat i solen eller den her blomst. Og det kan godt være lidt besværligt at få fat i den her natsværmer herinde, eller sommerfugl, eller hvad det nu er. Men hvis jeg går over i filmstrimlen og klikker, så har jeg fat i sommerfuglen, og så kan jeg trække den ud. Det kunne godt ske, at jeg vil have ændret rækkefølgen i, hvordan det her det nu bliver broderet. Så går jeg over, og så markerer jeg det element, jeg gerne vil flytte, og så trækker jeg det simpelthen derhen, hvor jeg gerne vil flytte det hen. Så nu bliver min sommerfugl broderet efter min tekst. Det kan være, at jeg gerne vil have min tekst til at blive broderet allerførst, så markerer jeg den, og så trækker jeg den op og broderer den lige efter, at jeg har fået lavet min applikation. Super nemt og overskueligt, hvad det egentlig er, vi har på vores broderiflade. Det er nemt at finde rundt i, og det er nemt at flytte elementerne fra sted til sted, sådan så man får broderet i den rigtige rækkefølge. Det er simpelthen en af mine favorit nyheder i MySoNet broderiprogrammerne.